Rudiger til den. Frimann for ret. Smartes. Perfekt den her. Flot mål, der bringer smil frem på læberne her på Trafford Park. Brist inderside. Mest brist, vil jeg dog sige. Stor fart. Wieland. Ja. Lidt sindreagerende, ja, synes jeg. Så Falk lægger den i her. Andreas Jørgensen. 2-0! Der er ikke noget fra dommeren. Og i stedet træreder. En 3-mod-3 situation. Og Toft selvfølgelig er med, hvor Utaka ligger der. Utaka er heldigt. Vi har lige taklet nærmest inden her. Og 3-0 til OB Midtjylland. Her også udmærket spillet bredt. Op og udfordre, op og true. Og så selvfølgelig lidt held med i spillet, men egentlig ganske glimt.